flodbussen fra Barraos Ter. Det er tøffe heat. Det er tøffe heat, det her. Gælder. Er så bad heat. Batanio Ter. Market heat. Apart heat. Budpest. Romaj Fyrt. Til minde om, at russerne befriede Ungarn for Hitler, men så lavede de et stalinistisk diktatur de næste 40 år. Prakhorzy, Kyrgyzstan.